Ja. Vi announcer ikke noget. Ja. Endnu. Endnu, ja. I fremtiden gør vi. Velkommen. Oi. Welcome back. Velkommen tilbage til en snarm træning. Det her er så nummer 5 episode, der bliver optaget, uden at nogen er blevet udgivet. Men... backloading the content, bro. Det er fordi, så har vi content til hele den competitive. Ja, ja. Så har vi content til hele den competitive sæson. Ja, så kan vi bare... Så har folk ikke fået noget hele november og hele december. Og så sådan der, når vi er ude at rejse hver eneste weekend hele april og maj, og sådan, så kan vi bare pump out content. Ja. Så folk sådan, åh, shit, en produktivitet. Er de stadig nede i studiet, selvom de er ude at rejse? Ja. Ja. Nej. Velkommen tilbage til Snarm Træning. Det her, det må være episode... Sidste gang optog vi kun én, så er det her ikke 20? Jo. Det er episode nummer 20. Bum, bum. Jeg har faktisk lige oplevet 16 og 17. Nej, 15 og 16 i går. Ja. Ja, time management. Og det bedste træningsspil til piger. Ja. Okay. Og så 17 så de kommer 18. også på YouTube lige om lidt. har du uploadet 13 og 14? Nej, men jeg har uploadet time management, og den anden, den havde jeg forsøgt at uploade, men det ville den ikke. Det er vi også skal outsource den del. Jeg skal bare lige have gjort det igen. Nej, men det er bare et spørgsmål om, at jeg skal huske at gøre det, når jeg starter med arbejde, fordi det tager, så download og upload, det er en flere timers proces. Ja. Så du ved, når du kommer i tanke om det, når du er ved at slukke computeren, så er det sådan... Ja, så du skal gøre det her den 28-29, når du skal sidde og lave alle 1. februars opstarterne. Ja. Fordi så er det sådan en from morning to dawn arbejdsdag. Så der kan du sådan der sætte det i gang om morgenen. Med check-ins, der også kommer. Ja, check-ins, der skal tages, og opstart, der skal laves sådan noget. Ja. Så, ja, alt godt. Hvad fanden er det, jeg har i lommen her? En sut, eller? Nej, ikke i dag. Det er en kvittering fra Kids Cool Shop. Med et Brio damplokomotiv. Ja, jeg har godt set, at de kører med de tog der. De har kraftigt med at køre selv nu. Med damp i. Der er også damp i. Nej. Jo, man får sådan en lille, jeg ved ikke, de har puttet et eller andet ind i det der tog. Det er sådan batteridrevet. Ja. Og så får man sådan en lille vandtank med, som man kan fylde med vand. Det var sådan, du ved, sådan en pipette-funktion. Ja. Og så kan man hælde det over i. Og så tror jeg, fordi den er batteridrevet, så har de kunne lave et eller andet. Ja. Så sådan, når det kører, så kommer der sådan damp op af skorstenen. Ej, hvor fedt. Bare sådan en lille bitte smule. Ja. Ja, det er ret grineren. Hugo synes, det er ret nederen, det kører selv, når man heller kører med det selv. Fordi det kan man ikke slukke den? Jo, men fordi det er en maskine, så sidder hjulene jo, hjulene jo låst, når den er slukket. Så sådan, han slukker den, og så prøver han at skubbe til det, så det er sådan, ja, så er det ikke så godt. Bro, det er damp lokomotiv, 600 kroner. Lad være med det. Nå, jamen... Jeg så, I havde taget bæresalen i brug. Ja. Det er meget hyggeligt, ikke? Jo, jeg synes, det er fint, fordi... Det er sådan en weighted vest. Når vi gerne vil have en... Eller når vi begge to gerne vil have feels, du ved, jeg skulle lige købe nogle sko, og så er det bare lang tid, hun ligger ned. Hun er jo ikke gammel nok til at sidde op selv endnu. Nej, men hvad med at ligge på maven? I barnevognen? Ja. Så vil hun bare ligge og kigge ind i en død ende. Nå, men ikke til sådan... I kan også bare vende barnevognen om, jo. Ja, altså vi har også, den anden multi, sådan kan også laves om. Ja, ja. Nej, men du kan jo sådan, du ved, i stedet for at ligge og kigge ind mod jer, eller ligge ind mod jer, så kan I bare sådan der, klippe den ud siden, vende den om, og sætte den ned, så hun kan kigge fremad. Ja. Det gør vi tit, hvis vi sådan bruger, fordi normalt bruger vi klapvognen, men nu så, hvis han skal sove lur, så bruger vi barnevognen, fordi han kan ikke sove i klapvognen det her vejr. Så der har vi bare vendt den om, så han kan sidde og kigge, du ved, frem, ikke? Ja, det hun vil meget gerne. Hun vil meget gerne kigge. Altså sådan, hun bliver sur, hvis hun ligger ned for længe. Og, altså. Ja, og hun må selvfølgelig først sidde op om en måned. Ja, hun er 5 måneder nu. Ja, hun må sidde op, når hun er 6. Ja. Så skal I købe, vi har sådan en pude til barnevognen. Ja. Sådan en ryglæn. Ja. I stedet for, at de sidder op i ryglænen i barnevognen. Så har vi sådan en... Vi har lige købt sådan, den der stol, vi har i jer. Der har vi lige købt den der, så de kan sidde i den også. Ja. Og der, vi havde sygeplejersken på besøg i går til 5 måneders tjek, og hun sagde, at Aya var stærk nok til, at vi godt måtte sætte hende i den. Hun skulle bare have støtte i ryggen, så vi skal bare lægge en dyne ind bag. Ja, bare lige folde en stofblære og en dyne. Præcis. Ja, præcis. Vi købte sådan en til barnevognen. Vi har sådan en grøn en, hvor det er sådan, der er ryglæn på, og så er der sådan to ude siden. Ja. Og så sætter man den bare ned bagerst i barnevognen, så kan de sidde oppe i den. Ja. Så kan de sidde der. Ja. Det er meget, så det gør det også bare lidt sjovere. Ja. Fordi bagerscenen kan også godt gå hen og blive sådan et. Altså, jeg kunne godt mærke det i ryggen, da vi kom hjem. Ja. For hun vejer alligevel lidt over 7 kilo nu. Ja, præcis. Det er bare en weighted vest, bro. Ja, det er bare også, fucking neat, mand. Bare steps. Men jo, jeg fik købt sko. Det er sjovt, så står vi og kigger. Og så spotter jeg et par Adidas sko, som er sat ned fra 1400 til 900. Og som jeg synes er fede. Og sådan, dem vil jeg gerne have. Det er stil. Dem vil jeg gerne have. Og så går jeg ud til manden og siger, har du dem her i størrelse 46?
Så kommer han tilbage og siger, nej, det har han desværre ikke. Kun i en anden farve. Så kigger jeg på dem. De var ikke sat ned til 900. De kostede 1400. Nå, nej, det skal ikke. Det kan jeg ikke lade sig gøre. Prøvede dem. De passede godt nok og sådan noget. Så siger jeg til ham. Se dem her. Nej, hvad er det? Er det ny? Det er extra strong. Extra strong. Ja. Og det prøver vi. Det er stærkere end de almindelige. Nice. Ja. Nå, så siger han fra Sverige. Nej. Nej. Syner. Nå, så siger jeg til ham. Altså, jeg synes, det er mange penge at give for den farve, jeg ikke vil have. Jeg vil jo have den hvide. Det er et sagligt argument. Ja, altså, der er 500 kroners forskel. Jeg vil gerne have den hvide. Det er den samme sko, det er bare en anden farve. Hvis du kan lave dem til 900, så tager jeg dem. Og så skulle jeg lige op og tjekke, og så kigger Camilla på mig og siger, det er jo ikke en bazar, det her. Du kan jo ikke stå og prøve dem prisen midt i files. Ah, hold op, hold op, ja, hold ja, op. Præcis. Hold op, jeg har været arbejdet i Netto, og det er fair nok det der. Ja. Det er samme produkt i en anden farve. Ja. Enten kan han tjene 900 kroner, eller 0. Ja. Og vi er enige om, at selvom den bliver solgt til 900, så er der stadig avance. Han har stadig kun betalt 14 kroner for den. Ja, ja, præcis. Præcis. Fordi den er i Bangladesh eller sådan. Ja, præcis. Ja. Nå, men Camilla, hun var sådan, skat, det kan man ikke. Det selvfølgelig. Det kan selvfølgelig kan det til det. Ej, han kommer tilbage og siger, at det ikke kan lade sig gøre. Ja, ja, lad os nu se. Så kommer han tilbage. Ja, de ligger der op til 900. Ja, tak. Tænker nok. Ja. Svans. Ej, altså jeg vil sige, der er sådan en hårfin grænse med sådan nogle ting. Ja, man skal lige finde det ud. Det er ikke en bazar. Det er fuldstændig rigtigt. Ja. Så man kan ikke stå der, du har dem til 900, og så sige 700. Nej, det kan man ikke. Det fungerer det ikke. Men to, at samme produkt i hver sin farve, kan man godt sige, prøv at høre, mate, jeg vil ikke have dem her, men jeg vil gerne have dem, hvis du kan lave dem den samme pris som før. Ja. Den er fair nok. Ja, ja. Der er ikke noget der. Der har også før været, du ved, hvis du går ud og shopper tøj, og det er sådan en, okay, jeg skal have et nyt klædeskab, du ved, jeg skal ud og bruge nogle tusinder. Der har jeg også fået gode priser før, fordi jeg siger. Ja, ja. Så, nå, jeg kan se, derover er der tre t-shirts for det der, men det er der altså ikke herover, men jeg vil hellere have dem der. Så hvis nu du kan finde ud af et eller andet, ja, ja. Du ved, de det der, det kan man godt. De betaler ikke en skid for det der alligevel. Nej, der er sygt meget avance på tøj. Mm-hmm. Ja, ja, selvfølgelig skal forretningen også have dækket deres husleje, det tror jeg også, de får. Ja. Ja. Nej, et forny Adidas. Skal lige have et par mere, fordi der er blevet sat krav om indendørsskolen i Coming Gym. Ja. Og jeg har jo ikke et par, der kun er brugt indendørs. Så det dem, de der Adidas, jeg har købt nu, skal bruges til det. Okay. Jeg kunne også godt tænke mig et par nye. Daily runners, yeah. Runners, ja. Jeg tror, det jeg har gjort med det med indendørskravet nede i Copenhagen Gym, det er sådan, jeg har jo alle mine sko indenfor, eller sådan, du ved, jeg har altså kun et par sko fremme ad gangen. Resten er tørre og rene, og ligger inde i en bedroller. Så var sådan, da de så indtræffede det her skopåbud, så tog jeg bare et par af de tørre og rene, der lå inde i bedrolleren, stak ned i træningstasken og sådan der, super, nu har jeg et par sko. Jamen det gjorde jeg også indtil. Præcis. Men, du ved, jeg var nået dertil alligevel, hvor, okay, jeg har ikke købt sko i minimum et år. Nej. Over et år, halvanden år siden, tror jeg. Og nogle af dem bare, jeg sveder meget på fødderne. Nogle gange, så de skal altså bare skiftes ud lidt oftere, når de lugter lidt. Ja. Business expense. Ja, jeg skal opretholde min stilling som personlig træner. Så har jeg været påklædt ordentligt, når du er personlig træner. Ja, jeg godt fodtøj. Godt fodtøj, ja. Ellers får du fysisk hårdt arbejde. Får ordentligt rundt i knæene. Og fysisk hårdt arbejde. Ja, og så får du ondt i ryggen. Ja, ja, præcis. Det er også, så skal du så selvfølgelig også ind til fixio bagefter. For så ja, men det har jeg også været i dag. Ja. Altså, jeg har haft PT business. Tre gange inden for de sidste fem dage. Og business så expense. Ja, præcis. Nå, hvad hedder det? Nonetheless. Hvad er der sket de sidste to uger? Hvad er sket de sidste to uger, mand? Der er sket meget det? Noget af det, kan vi snakke om, noget af det, kan vi ikke snakke om? Der er nogle ting, vi ikke kan snakke om. Ja, endnu. Som vi glæder os. Rigtig meget. Altså, vi kan godt komme og sige, at det er lidt sådan, som det plejer at være, at your knights in shining white armor kommer flyvende ind fra højre under unicorn og lige redder dagen. Danmark. Igen. Making moves. Først så reddede vi fitnessindustrien tilbage i 2020. Ja. Ved at være kontroversielle. Og nu redder vi så lige industrien en gang til. Ved også, det startede også ved at være kontroversielt. Det startede også med at være kontroversielt, måske. Der var lige nogle ting, der lige sådan. Men det glæder vi os til. Ja. Ellers skal vi bare vente med at uploade den her til. Den bliver nok også først uploadet, når ting er in check. Skal vi spille til? Ja, altså alternativt venter vi jo bare med at uploade den til. Altså, hvad, det her er episode 20, og den sidste, der er på YouTube, tjekker jeg lige. Og dem, der sidder her og ser det, de tænker, kan drenge, det er lang tid siden, I optog det her. hvor er den? Jeg tror ikke engang, jeg er. Episode 14 er den seneste, der er lagt op. Nej, jo. Så kan vi godt spille det til. Ja. Right, guys.
All right. Let's get ready to rumble. Vi to er blevet kørt i stilling. Vi, Brøller og jeg, kommer nu til fremadrettet at være ansvarlige for shows i Danmark. Two Bros shows i Danmark. Ja. You heard it here first. Eller, nej, det gjorde nok ikke. Men det er sådan, at vi har allieret os med Two Bros. Og faktisk fundet ud af, at Ian er jo faktisk en meget sympatisk og rar mand. Jeg skal være helt ærlig, jeg troede ikke, det var ham, der var Ian. Jeg troede, det var ham med hestehalen. Nej, det er Mr. T, ja. Justin. Ja. Jeg troede, det var Ian. Nej, vi har haft en snak med Ian, og faktisk fundet frem til, altså sådan, jeg har altid haft lidt forbehold imod ham, men jeg kan faktisk meget godt lide ham nu. Jeg synes, det var en rigtig god snak, vi havde. Mm. Og ERE Grand Prix er nu, nu er det næsten full circle, bro. Ja. Nu mangler vi bare Jim. Jim, ja. Vi har seminarer, podcast, shows, prep coach, prep atleter, podcast, Instagram. Jeg har også TikTok. Hvad hedder det? Ja. Børn. Poster du noget på TikTok? Altså. Ikke nej, rigtigt. Ikke rigtigt. Okay, du har en profil. Ja, jeg har en profil. Hvad hedder det? Jeg synes, det er sjovt bare at doomscroll. Doomscroll på TikTok. Ja. Jeg synes, algoritmen er fantastisk. Fordi vi har pro-atleter. Det er altid noget. Vi har også pro-atleter, ja. Ja. Og nu. IFBB Pros. Ikke nu. Ikke nu. Det får du. Det kommer. Jeg får forhåbentlig også nogle flere. Hvad hedder det? Vi har det helt. Undtagen Banklund, der er blevet godkendt. Hvad hedder det? Ja, vi mangler os. Vi glæder os helt fucking vanvittigt meget til at kunne holde det her show for jer. Ja, vores, og shows fremover, fordi det er jo også mere end. Det var også ligesom Ian, der rakte ud og sagde, jeg har brug for hjælp. Jeg tror, at det kan gøres bedre. Ja, og det er vi jo enige i. Ja. Og jeg tror, at vores vision med det her er at bringe den her DBFF-vibe tilbage. Til NPC. Til NPC. Ja, tilbage til, som da det var Iron Ribble og NPC Nordic og de der. Ja. Hvor der var, hvad kan man sige, en lidt større gejst omkring showsene. Ja. Det har også været os, der ligesom har. Man har holdt lidt. Jeg tror også, boysen den ved siden af er friske. Ja, man har holdt lidt mod, du ved. Two Bros. Fordi det har været lidt. Det er også fordi, men det er også fordi, vi har været enormt forkælet med førhen, DBFF ja. Førhen. Ja. Så alle har været sådan, det er ikke ligesom i gamle dage. Nej, okay. Men så kan du bare fedt rundt i den der IFBB-forbund og få et pro-elite-kort måske, og så blive nummer 8 i en pro-qualifier bagefter. Hvad hedder det? Til en NPC pro-qualifier. Ja, til en NPC pro-qualifier i Uzbekistan. Hvad hedder det? Nej. Nonetheless, vi kommer til at være ansvarlige for Two Bros fremadrettet. Ja. I samspil med Ian. Vi kommer til at være sådan conciliati, som det hedder på mafiasprog. Det hedder, ja, det hedder conciliati. Det betyder rådgiver på sicilensk. Kommer til at være rådgiver. Okay, bro, har du aldrig set fucking Scarface, mand? Nej. Eller The Godfather? Nej. Vi er conciliati. Ja. Casey har gang lavet en sang, der hedder det. Hvad hedder det? Rådgiver på Two Bros aktivitet i Danmark, i forbindelse med datoer, i forbindelse med venues, i forbindelse med, hvordan showsene skal køres. Det her betyder ikke, at vi. Nu, fordi nu er der allerede nogen, der har sagt, det er korrupt. Ja, nej. Nu kommer jeres atleter bare til at vinde det hele. Det ville nok i forvejen. Hvad hedder det? Men det, vi skal stå for, er jo ligesom at prøve at sige, hvornår er de bedste tidspunkter på året for at holde de her regionals? Så hjælp med at finde nogle rigtige datoer. Hjælp med at finde venues. Ja, altså Ringsted. Vi kan jo begge to godt lide Ringsted. Skide godt lide Ringsted. Der er ikke noget galt med Ringsted. Men budgetmæssigt fandt vi ud af, hvad Ringsted kostede. Og når der kommer 16 atleter, så løber det ikke rundt. Nej. Så vi kommer til at være rådgiver på det her med, hvornår, hvor og hvordan. Ja. Vi kommer til at arbejde for at få en dansk pro-qualifier tilbage, som kommer til at ligge i efteråret fast. Vi kommer til at arbejde for at få faste datoer på showsene år efter år efter år efter år. Så samme uge. Så man ved, okay, den her uge, den, lad os bare sige den. Vi kan lige så godt sige, vi går efter. Sidste uge i marts. Ja, vi går efter at få sådan en slut marts, start april regional, og så en september-oktober regional. Ja, jeg tror, at det, Jens sagde, det var en regional i slut marts, start april, og en regional i slut oktober, ja. Med så en dertilhørende pro-qualifier i midten af november. Ja. Det kommer til at være ligesom setupet 2022. Ja, det kommer til at være setupet fra 2025 og frem. Ja. Det er confirmed. Vi kommer til at arbejde med det her med goodie bags.
Du ved, sponsorer ja, til shows. Vi vil prøve at bringe nogle sponsorer til, fordi der er heller ikke nogen, der har sponsoreret en skid til Two Bros. Nej, og det er derfor, de kun kan lave shows, som de gør lige nu, hvor det sådan er ind, op, ud. Ja. Men vi kommer til, og nu kender vi jo snart rigtig, rigtig mange mennesker, med rigtig mange forskellige virksomheder og rigtig mange forskellige virkemidler. Så vi forsøger selvfølgelig at bringe nogle sponsorer på. Hvis man har lyst til at sponsorere, og vi lægger også selv en rigtig, rigtig, rigtig pæn chat af vores årlige omsætning i. Måske nærmere månedlig, men nok. Ja. Sådan. Vi lægger en chat penge i, og vi skal nok sørge for at være de, der lægger flest penge i. Det har vi allerede aftalt, at vi tager, hvad end vi kan få fra sponsorerne, og så lægger vi selv en god chat oveni. Vi skal nok sørge for, at der er t-shirts, der er goodie bags, der bliver taget billeder, der er fucking everything. Vi vil prøve at give et nyt niveau, de her Two Bro shows. Yeah. Give folk en bedre oplevelse, både før, under og efter. Så det er vores mission og vores vision. Ja. Og det håber vi, I vil tage godt imod. Ja. Det her betyder selvfølgelig også, at nu har der været det her rod med reglerne her i starten af januar måned. Med at vi holder det her show den 31. til 30. marts, håber vi på. Ja. Det er nok confirmed, når det er nok confirmed, når den her kommer ud. Det betyder, at ingen danske atleter er nødsaget til at tage til Finland. Ingen danske atleter skal nøjes med kun at være kvalificeret til Sverige. Alle danske atleter, der ønsker at tage internationalt, kan stille op til vores visual i slutningen af marts, og derefter tage vores fuck, det passer der hen. Resten af året. Og September Regional er der jo stadig. Ja. Så var man i prep mod juni, eller skulle til at starte prep mod juni, så har vi faktisk gjort en tjeneste, fordi september ligger meget bedre. Ja, så juni-showet bliver flyttet til marts. Ja. Det vil sige, at der er længere tid til juni-showet. Det vil sige, at det kan så være nu ekstra meget tid til... Ja, til september. Til september. Ja. Så dem, der kan så tænke sig at stille op i juni, kan stille op til september. Og alle dem, der gerne vil rejse internationalt, og ikke kun vil til Sverige, kastet op i starten eller i slutningen af marts, og få fripas til alle internationale konkurrencer i april, maj og juni, hvor der ligger rigtig, rigtig mange i Spanien, Italien, Portugal, Polen, Frankrig. Hele Europa. Where fuck there, where you wanna go. Og inden folk nu er sådan, det med alt for kort varsel, sådan, prøv at høre, alternativet, det var, at lige nu, så skulle man til Finland, for at få en regional, der kun galt til den svenske pro qualifier i april, og ingen andre pro qualifiers. Og ja, det giver ikke nogen mening, og det er ikke Two Bros, der har lavet de regler, det er NPC, og nej, alle tænker, what the fuck, altså det giver ikke nogen mening, men der er ikke noget at gøre ved det. Så det eneste, vi har prøvet at gøre her, det er at sige, okay, alle dem, der nu er i prep mod foråret, de står til kun at kunne stille til Sverige, og ugen før skal de til Finland. Nu kan de i stedet for få en dansk regional, så de skal ikke ud af landet, og så kan de ikke kun tage Sverige, de kan tage alle andre pro qualifiers. Ja, juni er så blevet slettet, rykket til marts. Men vi får også deraf bare et større september-show. Ja, og der er ikke rigtig nogen internationale pro qualifiers, der ligger efter regional showet. Nej, der ligger i juni. Mellem. Der ligger sådan der 1-2 stykker, der er værd at tage til mellem, det skal jeg selvfølgelig ikke være judge for, det er bare min optik, der er værd at tage til mellem den 22. juni og den 7. september. Så alle jer, der preppede mod juni, vel september, og alle jer, der gerne vil rejse internationalt til foråret, tag den i marts, hvor vi kommer til at være der. Og jeg har hørt en lille fugl synge om, at Mester Boral Rasmussen, han kommer til at være MC. Vi kan MC lidt på skift eller et eller andet. Det finder det vi ud af. Ja, fordi vi skal om og kigge backstage. Ja, for vi har begge to atleter backstage. Jeg har kun fire. Jamen, jeg tror også, det er noget i den, du har. Det er jo alle dem, der skal op til foråret. Ja. Vi har nogle, heldigvis må man sige, alle mine ret erfarne. Så jeg er relativt stress-free. Ja, og man siger jo også til dem op til, du ved, det er en regional. Ja, altså ja, de ved godt, det er en regional. Ja. Ja, de er 3 uger ude på det tidspunkt fra Sverige. De ser nogenlunde ud. Ja, altså, det er fint. Der, de er rigtig pikke. Christian Madsen er kommet ind for vækgrænsen, og tøserne de er semi-lean, så det er fint. Ja. Hvad hedder det? Men ja, det glæder vi os til det her. Det er full circle, bro. Det er full fucking circle. Det var sådan en recovery knuckle. Ja. Sådan aura mod aura. Men full fucking circle på det her. Big news, og vi glæder os helt hjernedødt. På det her tidspunkt, hvor vi optager, der ved vi ikke endnu, hvor venue er. Det er ligesom det eneste, der mangler, før det her bliver gjort official. Jeg har lige snakket med Odense Kongresscenter i morges. Ja.
og hun virkede, jeg snakkede med Signe fra Odense Kongress Center, skuddet til Signe Musen. Hvad hedder det? Hun virkede rimelig optimistisk på, at vi godt kunne finde en løsning. Fedt. Ja. Hun sagde, at vi kunne ikke få lov til at bruge de store haller, nej, fordi at de har en jagt messe eller sådan noget. Okay. De skal bygge op til. De bygger jo de der fucking venues og sådan noget inden. Så hvis du har brug for noget, ja, så kan de stille det klar og sådan noget. Ja. Så det skulle de bygge op til i den weekend. Det var derfor, der var et hul i den weekend. Ja. Det var fordi, de skulle bygge op til den weekend. Ugen efter. Ja. Ugen efter. Men hun sagde, at de har jo fucking været 3 eller 4 sale, og Jyske Bank Arena og 3 haller, og hun sagde, at vi skal nok finde løsning. Okay. Men vi tog også derhen på fredag. Tager hen på fredag morgen. Ja. Klokken 9. Porschen ud at køre. Tænker, vi kører for mig ved 9:30 siden. Ja. Så er vi der klokken 11:30. Yes. Så det er det setup'et, og så håber vi kan finde på en god pris. Og så tænker jeg, at vi kommer til forhåbentlig at holde det show hvert år i Odense. Lave en anden fast aftale, ikke? Tænker det er værd, nu snakker jeg bare højt, at kigge også, hvad der er andre, ja, ja, venues. Så vidt, ja, ja. Så vidt jeg ved, er der ikke blevet holdt shows i Odense Kongresscenter før. Mm-hmm. Og der tænker jeg, at det er der en grund til, at der måske er noget andet, der en bil. Ja, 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 det må vi se på. Ja. Man kan sige, fra Two Bros synspunkt, så er det jo nok bare et spørgsmål, at det ligger uden for København, så derfor er de ikke kigget på det. Ja. Ja. Ja, de har jo ikke fået, de fik jo ved, at der ikke var andet end Ringsted. Ja, præcis. Men det undersøger vi på fredag, ved egne hænder. Ja. Jeg tænker, at vi, altså, pænt tøj på. Ja, ja. Vi møder ikke op i gasp. Nej, nej. Jo, måske i skrummeskjort. Men, ja, men sådan, chinos og vi møder op i, sådan, ja, i pænt tøj, og sådan virker professionelt, og gerne vil snakke om det her, og så, du ved, vi skal også være sådan lidt, du ved, selvom de siger nogle ting, vi rigtig godt kan lide, så være sådan, ja. Ja, kritiske. Ja, okay, hvad med det her? Have notes. Der er jo også nogle krav, der skal opfyldes. Der er nogle krav, der skal opfyldes. Ja. Vi skal have et ordentligt backstage-område. Ja. Vi skal have et sted, hvor Tana Makeup kan være. Det, hvis backstage-området er stort nok, kan det godt være der, hvis, ja, vi laver bare en væg. Ja. Vi skal have en scene. Vi skal have en sekundær indgang til scenen. Vi skal have 300 sæder. Og vi skal have 300 sæder. Det virkede ikke til, at det overhovedet var, nej, noget problem. Nej, men også jeg tænker mere, når de siger, at man ikke kan få de store haller. Hun sagde, at der var rigeligt med plads. Godt. Jeg sagde til hende, at vi skal have 300 sædepladser. Så var hun sådan, altså, de store haller er optaget, men salene er fine nok. Så jeg regner med, at de har også, ja, minimum. Jeg tænker, en sal, det må vel være lidt ligesom Ringsted. Ja. Kinda. Det er det nok. Og så må vi lave et eller andet med at sætte scenen lidt fremme, eller et eller andet, så vi kan lave noget backstage. Eller, ja, jeg tænker lige så snart, man kommer ud og stiller sig i lokalet, så kan man har se vi det for os. Har en rimelig god idé om, hvad, ja, der skal vi har været til mange shows, ja, efterhånden. Præcis. Ja. Så det glæder vi os fucking meget til. Ja. Og vi kommer til at lægge så meget effort i det, at vi håber, at vi kan forvente skuden nu, og ligesom lave sådan en Two Bros 2.0. Ja. Jeg håber, det er noget, folk vil bakke op om. Og håber, I vil bakke op om det. Fordi det er altså ikke noget, man bare lige gør, hoster sådan en show. Der, nej, foregår rigtig, det virker lidt, som om det er bare noget, vi bare lige gør. Men vi har jo endnu en gang valgt at tage til den. Så vi jo altid nogen gør. Nogen skal jo gøre det. Nogen skal jo gøre det. Valgt at tage tiden og gøre det bedste, vi kan, for at skabe de bedste muligheder. For, man kan sige, det er jo ikke engang os selv, der skal, nej, stille op. Det er for danskerne. Det er for alle jer. Vi prøver at redde dem, der ikke havde en forsæson lige nu. Præcis. Så jeg håber ikke, I har droppet jeres diæt. Endnu. Og ellers så. Ja. Nu er I back on it. DNP. Hvad hedder det? You didn't hear that. Thyroid. Thyroid hormones. Nej, hvad hedder det? Dysite. Hvad hedder det? Nej, all of it. Jeg håber, at alle jer, der gerne vil til Sverige, og gerne vil til Ben Wiedekoppen ugen efter, eller gerne vil til Spanien, der ligger en Olympic Amateur den 1. juni, eller alt muligt andet. Ja. Der ligger også et, hvad hedder det, Big Man Show den 12. maj. Er der ikke også Frankrig i juni? Også Frankrig, ja. Hvad hedder det, alle jer, der har en forårssæson, jeg ved godt, de fleste af dem, der har en forårssæson, er up and coming, sådan enten pros, eller også er der, jeg ved i hvert fald, jeg snakker med vores kollega Stine, hun har også en okay lang liste her til foråret, ja, med folk, der skal op. Så sådan, der skal nok møde folk op, og vi skal gøre vores allerbedste. Altså sådan, for os to kommer det 100% til at være en underskudsforretning. Ja. Men vi er også villige, vi får intet ud af det, og det skal bare lige siges klart, at sådan, der er intet monetary sådan, gain, nej, i det for os overhovedet. Vi vil bare rigtig, rigtig gerne gøre det for jer. Ja, vi vil gerne have, at folk har en bedre indstilling mod de her shows, der bliver holdt i Danmark. Ja. Fordi den har været meget negativ for nylig. Og det er ikke fedt. Nej. Vi vil gerne have gode shows. Og vi ved godt, at DBFF kommer tilbage til september og til oktober. Men vi håber, at vi kan forsøge så vidt muligt at bringe noget, der er lige så, lige så godt. Ja. Og bringe noget af den stemning tilbage, hvor det er fedt at være atlet. Men bare i et NPC-regime, hvor man ved, der er udsigt til
The IFBB Pro League, i stedet for det andet forbund. IFBB Elite. Ja, så det var sådan set det. Ja. Så vi holder Surprise! Vores... Det var ikke meningen, det skulle ske. Det var faktisk måske på vores lidt mere vores sådan, treårsplan, det her. Men det springer vi så over. Der. Det har vi jo gjort før. Nu holder vi nu. Det bliver nu, og det bliver med kort varsel. Det bliver med kort varsel, men vi knokler for, at det kan lade sig gøre. Ja. Og vi kommer nok til at køre rundt og besøge rigtig mange venues hen over næste stykke tid. Ja. For at få det her stablet på benene til jer. Var der ikke også muligheden for, at den pro qualifier, der ligger i Finland i slutningen af året, blev rykket til Danmark? Hvis ikke det kommer til at ske i år, så kommer det i hvert fald til at ske fremadrettet. Ja, men jeg synes, så vidt jeg kunne forstå på Ian, at det var en mulighed. Ja, det kunne vi arbejde på. Ja. Ja. Så ligger den jo bare selvfølgelig lidt ærgerligt, for den ligger langt væk fra regional og sådan noget. Men det er en mulighed. Men man kan stadig... Ja, det er en mulighed. Møde op. Så vi arbejder på, for alle skyld, at gøre Two Bros så fedt og så godt som overhovedet muligt. Ja. Trods vores... Hvad kan man sige, tidligere standpunkter, så forsøger vi virkelig at forvente skuden, og vi håber, I vil gøre det sammen med os, så vi alle sammen kan få nogle federe shows hjemme. Og der er mange ting, vi prøver at optimere, altså det her med timing af indvejning. Priser. Ja, billetterne, det der med det opdelt. Der er mange ting, og altså, vi kan ikke love, hvad vi kan få igennem. I år? Vi kan ikke love, hvad vi kan få igennem på 10 uger. Nej. Men på længere sigt. På længere sigt, og også bare generelt sådan... Vi ved godt, hvordan vi vil have shows til at køre, og jeg er sikker på, at mange har samme, hvad kan man sige, vision som os. Ja, vi har jo lidt den der DBFF-vision. Ja, du ved, samme oplevelse, når man tager til Sverige, jeg ved godt, som vi har snakket med Ian on, at du kan ikke konkurrere med det, fordi de har et ubegrænset budget. Det er bare en marketingplatform. Mm-hmm. Altså, det er jo spoiler. Altså, de forkæler alle. Ja, de bruger flere millioner på det show der. Ja, altså, hvis nogen har været backstage til Gasp-showet, det er jo en fucking buffet. Ja. Af alt, der er donuts og slik og energidrikke og multivitaminvand og kaffemaskiner og mikroovne og alt. Det kan vi ikke. Man kan ikke konkurrere med Sverige, men vi kan i hvert fald gøre det bedre, end det er blevet gjort de sidste år. Ja. Godt. Lad os gøre det. Hvad der ellers sket de sidste 2 uger for dig, bro, er noget særligt? Du ved ikke, kan du komme i tanke om noget? Jeg blev syg igen sidste uge. Nå ja, du er syg hele tiden, mand. Jeg havde altså en lang periode, hvor jeg ikke var syg. Ja, okay. Og så var jeg jo syg der i december. Det er rigtigt. Så var jeg syg i 2 uger. Ja, det er rigtigt. Og så var jeg ligesom back. Og så i onsdags, for en uge siden, der vågner jeg med en mave, der står herude. Ja. Og har rigtig ondt i den. Ja, det kender jeg godt, men det er jo ikke, fordi jeg var syg. Nej. Jeg er mega meget kvalme. Ja. Og jeg følte også, at den ville være galt, den var jeg også. Var den også galt, den her var så? Jeg kastede op 6 gange. Du er sådan rigtig puker. Ja, det har aldrig været. Det er du blevet. Jamen, jeg havde det. Ja, det var sidst, var i 22, jeg havde alt det der. Det der, den der skjulende forstoppelse og sådan noget. Ja, hvad fanden, tyktarmsforstoppelse, eller hvad fanden det var. Nej, men jeg kastede op 6 gange, og så stoppede kvalmen ligesom. Men jeg havde ikke dårlig mave, på noget tidspunkt. Nej. Men jeg fik så feber, og havde også lige feber i 2-3 dage. Men så er jeg så også back nu. Man bliver træt, ikke? Jo, og det var jo bare sådan, jeg kastede op der onsdag morgen, og så spiste jeg jo ikke noget. Hele dagen, og jeg var bare ikke sulten. Klokken 10 var jeg så sådan der, jeg bliver nødt til at spise I need to eat. Yeah. Så jeg bestilte burger fra Jagger. Og jeg tænkte også, jeg kunne lave en burger review. Jeg har ikke fået burger fra Jagger før. Har du det? Jeg synes, de er widely overpriced. De var også dyre, men der var Vol Plus tilbud. Så sådan... Ja. Der er Vol Plus Weeks. Fucking spons, mand. Ja. Jeg fik en cheeseburger. Jeg synes faktisk, det var en rigtig god cheeseburger. Der var puttet peber på osten, og det gav sådan lidt... Det synes jeg var sådan godt. Pepper cheese. Og jeg synes, deres pepperoni... ikke pepperoni, hvad hedder det? Det var, fordi du sagde pepper. Jeg synes, deres pomfritter var rigtig gode. Ja, og det smager også rigtig godt. Men jeg har nogle 2 kritikpunkter ved Jagger. Prisen matcher ikke størrelsen på burgeren. Og den føler jeg, det er med mange burgersteder i København. Ja. Altså sådan, jeg føler jo, når du spiser på Jack, så får du sådan en slider. Ja. Og du betaler 155. Det er det samme på grillen, burger bare. Den er også blevet mindre, ja. Den er fucking lille. Grillens burger er blevet væsentligt meget mindre. Jamen, jeg kan huske, da vi var der i 2020, der synes jeg også, den var 3 bidder. Ja. Det er, som det er lidt større end cheeseburger fra Mac. Ja. Det koster den bare 100 kroner. Ja, måske lige med den bikini-pige. Ja. Men det er så også hvis det. Hvis vi spiser 2. Hvis vi spiser 2 plus fritter. Ej, hvis jeg skulle sige, pris med okay, hvad du får kontra pris, der synes jeg, det bedste sted, jeg har prøvet i København, det er Moe's i Valby. Moe's? Moe's. Der har jeg ikke Moez. Der har jeg ikke været. Moe's Burger Bar.
Det er sådan rigtig amerikansk. Jeg tror, en burger koster 80 eller 85 kroner. Det er til at arbejde med. Ja. Altså, jeg har været nogle syge steder inde på, på Nørrebro. Ja. Sådan, hvad hedder den? Burgergrillen, tror jeg, den hedder. Ja. Der får du jo sådan noget... Altså, sådan, forestil dig, du tager på Five Guys ja. Og bruger 20 pund. Ja. Sådan en burger får du. Okay. For 100 kroner. Betaler du også? Nej. Du betaler 100 kroner. Ja, så er det sådan tre bøffer med tre lag ost og bacon og sådan. Altså, sådan, du ved, papiret er sådan helt... gennemblødt bagefter. Sådan, det var sådan, okay, den skulle jeg pakke ind i sølvpapir, den her. Ja. Og osten er ud over det hele. Det bliver de også på Five Guys. Ja, præcis. Og sådan, det, der er sådan, okay, det er en rigtig burger. Ja. Ellers så kan jeg faktisk fortælle dig, at Southern Grill nede ved mig, ja. Hvis du gerne vil have... Det er faktisk sådan en pizzeria-burger, eller nej, Southern Grill, det er sådan der, jeg vil gerne have diabetes nu. Okay. Burger. Sådan, kunne du godt tænke dig at have sådan der... All inclusive. Kål. Eller ikke kol, men sådan, kunne du godt tænke at have sådan en eller anden kardiovaskulær sygdom, ja. Så bare nu. Okay. Altså sådan, du ved, det er bare sådan, der er ikke kun papiret, der er snasket, der er det fucking papkassen, der også er snasket. Og du åbner den, og det flyder bare ud, og bare sådan, åh, mand. Og det er sådan, du skal have en dyb tallerken. Ja, præcis, kniv og gaffel, helt ordet. Og sådan, selv en voksen mand er sådan der, jeg har sådan der, efter en burger dernede fra, så er jeg sådan der, det var lige, der er 120 gram fedt i en burger. Præcis. Ja. Det er helt mit dagsindtag i off-season i en burger. Peak. Ja, præcis. Så sådan, ja, altså, der er nogle steder, hvor man får sådan nogle rigtig klamme burger. Hvis du gerne vil have sådan en gourmet-burger, så er det altid sådan noget småtteri. Ja. Det er sådan, det er ikke så nice. Jamen, jeg kan anbefale Moe's. Ja. Jeg synes, der er også Stace Steiner skulle også være... Ja, de laver også, jeg synes, de laver nogle fornuftige steder, men det er også sådan lidt mere restaurantpriser. Ja, men det er jo sådan, det er sådan rigtig diner. Ja. Sådan, det er sådan, det er nice. Ja. Men alle de der andre steder, der synes jeg, det bliver sådan lidt... Jeg lavede faktisk selv burger i går. Hjemmelavet burger kan altså også. Ja, det kan noget hver gang. Ja. Altså sådan, jeg køber de der, fordi nu er jeg jo fucking retired, så jeg køber de der burger boost nede i Netto. Og de er næste. Bro! De er jo nærmest hvide. Bro, de er hvide. Ja. 30 gram fedt på 100 gram. Ja, jamen der er 1000 16, kalorier i to af dem eller sådan noget, ikke? Der er 1000 kalorier i en pakke. Ja. Ja. Jeg regnede sammen i går. Jeg købte to brioche-boller. To af de der lidt cheddar. Ja. 4 skiver bacon, 2 til hver. Og så en halv pose curly fries. Det var sådan der 2500 kalorier. Ja. Og sådan ærligt. Easy gains. Jeg var ikke mæt bagefter. Nej, 2 burger. Altså. Ja, og de der bøffer er sådan 175 gram. Ja. Før tilberedning. Ja. Ja, den snider. Jeg spiste dem, og så var jeg sådan. Åh, det føles sgu lige meget nice. Ja. Sådan, shout out til alle jer, der siger, ikke tage på. Jeg har købt de der boost en gang. Dengang jeg begyndte at coach Camilla, der kørte hun jo bare på kalorieplan til at starte med. Ikke? Nå, ja. Hun havde protein requirements og en kalorie for resten. Og hun havde en dag, hvor hun bare var bagud, og så var vi nede at handle. Og så jeg, at de der var sådan der, det ligner noget, der er meget fedt i venten om, og så var jeg sådan der, jeg kan lave burger til dig, jeg skal bare stege dem her. Hun synes de var så klamme, hun sagde, det er fint, jeg skal bare ikke se dig lave dem. Ja, ja bro, det er sådan, når man tager en bid, og tog en bid af dem i går, så var sådan... Altså, de er jo skåret ud af, hvad hedder det, sådan et eller andet okse, et eller andet. Fedtkanten. Ja, fedtkanten af en okse, et eller andet. Og sådan, man bider i dem, så man bare helt, man er sådan, hold, ej, det er top, mand. Hold da op. Hvad hedder det? Du vil have en refill. Ja, hvad hedder det, man er helt sådan, hold da op, hvor er der meget juice i dem her. Og jeg stegte dem selvfølgelig i går, sådan, så de var sådan her, god lyserød inde i midten. Ja, det må den gerne. Og så med bacon, og så sådan en rigtig mandebøger. Ja. Så sådan her, ketchup, bacon, bøf, ost, mayo. Nej, bøf, ost, ketchup, done. Ikke nogen løg eller noget fuck salat? Fuck nej, mandeburger, bro. Bøf, bacon, ost. Det var fucking en McBacon, man. Det er ikke det samme uden iceberg. Fuck det der iceberg, jeg skal lidt iceberg. Fuck, ligger du iceberg øverst eller nederst? Nederst, tror jeg. Det er også det rigtige at gøre. Fordi hvis du ligger den øverst, så løber al saften fra bøffen ned igennem, og så ødelægger du bolden. Ja, men det bliver... Det er en kok, der har lært mig det her. Okay. Man skal, hvis man køber de der salatblade, så skal man altid lægge dem, så de som bukker. En skål. Så de, ja. Så de, som en skål, så de bukker opad, fordi så løber saften ikke ned i bollen, og så bliver bollen ikke ødelagt. Jamen, det er smart. Det har jeg ikke tænkt over. Min logik var mere bare, at hvis den ligger øverst ud, så ligger det sådan og slider lidt. Ja, så bliver det sådan et låg. Hvor at du nemlig kan sådan trykke bøffen ned i den, og så er den plantet. Ja, præcis. Jeg synes bare, det giver en god crunch, men nu er selvfølgelig også crunchy bacon. Ja, jeg havde bacon på. Jeg kan bedre lige bruge det der crisp salat. Ja, det er romæns. Nej, det er ikke romæns, men det der crisp batiba. Jamen, jeg ved godt, batiba, ja, det er det box, de har med. Jeg synes, det er lidt bedre. Jeg synes, iceberg smager bedre. Jeg synes, det er sådan lidt fattigt med iceberg salat. Det er jeg ikke så glad for. Nej, vi køber det alligevel til skildpadderne. Ja, det er selvfølgelig. Vi har sikkert fucking meget iceberg salat dem. Men har du andet, du har lige har oplevet den her uge?
Nej, var noget i forrige uge, men det tror jeg, vi kommer lidt ind på i spørgsmålet. Det tror jeg nok også, vi kommer til at snakke lidt om i næste episode. Ja. Skal vi så ikke bare call it quits? Jo, tak for, at I lyttede med. Og glæd jer til showet. Two Bros 2.0. Scandinavia. NPC Danmark. ERE Grand Prix. Fucking get after it, mand. Ja. Vi håber, kommer til at være t-shirts, goodie bags og måske også nogle gift vouchers fra Gasp. Og vi vil prøve at få det hele med. Ja, vi prøver at gøre så meget ud af det som overhovedet muligt. Ja. Tak fordi I lyttede med. Ah. Snak om træning er brought to you by Gasp, Supplement Needs, Better Bodies, Supreme Subs, Dansk Sundhedsteam, Make It. Godt, jeg kunne ikke komme, jeg skulle lige sådan, ja. Er der flere? Kun prøv, seks, fik kun seks sponsorer. Seks. Gasp, Better Bodies, Supreme Subs, Supplement Needs, Make It. Jo, Dansk Sundhedsteam, ja. Tak for i dag. Tak for det.